I Tangsø Centrets Wellness handler det om sundhed for krop og sjæl. Du oplever ro og afslapning i den rigtige atmosfære og finder balance mellem den indre oplevelse og den ydre verden. Du finder ro, stille musik og rislende vand. Du kommer ned i tempo og finder en modvægt til dagligdagens høje tempo. Du får tid til at mærke efter, tid til at mærke dig selv. Hele oplevelsen i wellness vil give en fysisk og psykisk afslapning. Tangsø Centrets Wellness har spa og massagebassin, dampbad, sauna, koldvandskar og tønder, hammambænk. Besøget fuldendes med en massage eller kropsbehandling. Tangsø Centrets Wellness, en oase af velvære.